godt spillet, så er det Falk. Smukke FC København-kombinationer. Rasmus, 200 kampe for FC København. Hvad tænker du om det? Det leder mange. Det er der stolt over. Det er en kæmpe bedrift. Det er der ikke mange, der når at opleve. Det har været fantastisk. Det største del af tiden har det været nogle gode sæsoner, nogle store oplevelser og en masse kampe mod fantastiske hold uden for Danmark også. Og selvfølgelig derbysene herhjemme, de står højt på listen, men oplevelser uden for landet også, som der har været noget, som jeg har været stolt og glad for at være en del af. Du er faktisk blevet medlem af en eksklusiv klub. Der er 20 spillere, der har spillet 200 kampe eller flere for klubben. Hvordan er det at være i det selskab? Jamen, det er jo ikke noget, som jeg har tænkt over, men der er ingen tvivl om, at jeg regner også med at være her i lang tid. Så det er nok nogen i den klub, som jeg forhåbentlig kommer til at overhale. Jeg håber at spille mange flere kampe for klubben, så det er fedt, at kan man sige, jeg har haft den tillid og få lov at spille så mange kampe for den her klub. Jeg synes, det er Nordens største klub, og derfor er det et kæmpe stort, og man skal ikke underkende, hvor stor en klub FC København er, og derfor 200 kampe, det er mange. Hvorfor har det været så godt et match mellem dig og klubben? Jamen, jeg kom jo ærligt hertil med en tanke på, at jeg skulle hjælpe FCK med noget, men FCK skulle også hjælpe mig med noget og lære mig nogle af de ting, som jeg synes, jeg skulle lægge på. Og så var tanken og planen jo et eller andet sted, at jeg på et tidspunkt skulle ud og prøve mig af, måske på en højere hylde. Men jeg har ikke kunne sige nej til mulighederne for at fortsætte her, og det er jo først og fremmest, fordi jeg er super glad. Men samtidig også, fordi jeg føler, at jeg bliver udfordret her, og vi har fået nogle oplevelser, som der ikke er ret mange, der får. Og vi har desværre ikke i år, men alle de andre år, der har vi spillet europæisk gruppespil, og jeg tror i 3 ud af 4 af dem, at vi er gået videre og spillet europæisk gruppespil efter jul. Så jeg har fået nogle store oplevelser, og jeg føler, at jeg kan være med til at rykke klubben og være med til at have en indflydelse på de gode resultater, som vi både har haft i de kampe, men også fremad, sådan at vi kan blive ved med at få de oplevelser, og klubben her lever i, at vi skal i Europa, at vi skal vinde dansk mesterskab, og jeg vil gerne være en del af det fremover. Hvad er den største forskel på den Rasmus Falk, der kom for snart 5 år siden, og så den Rasmus Falk, der render rundt her i 2021? Jeg synes jo, der er stor forskel, når jeg kigger tilbage. Jeg kom som en spiller, relativt ung, fra Odense, og på det tidspunkt, der følte jeg, at jeg skulle lære nogle ting, men fra da kampene begyndte, var jeg stadig afgørende og var stadig vigtig, og spillede og fik tillid. Delaney river banen op, netop Falk. Rasmus Falk scorer sit debutmål og får en flyvende start i FC København. Der skulle jeg ind på holdet, der skulle jeg bevise mig, der skulle jeg prøve at være afgørende selvfølgelig, prøve at gøre de ting, som jeg er god til. Hvor nu, der skal jeg gøre det samme, men der er også noget ansvar, der er også noget kultur og noget, man skal føre videre, og noget af det, som jeg har været med til at se udefra, og tiden blev en del af, og nu skal være med til at bygge op og give videre. I kampen skal jeg være afgørende, og der er måske flere måder, jeg skal være afgørende på nu, end lige da jeg kom, så der er ingen tvivl om, at jeg prøver også så godt som muligt at være med til at skabe de rigtige rammer og den rigtige kultur til at kunne fortsætte og til at få nogle af de oplevelser, som der måske kun er en lille del af den trup, vi er nu, der har prøvet, og som der er nogle af os, der har været her i lang tid, som der har oplevet. Og det er jo de oplevelser, som der er med til at udvikle og udfordre, og det er der, vi gerne vil hen igen. Så det er jo noget, vi arbejder hen mod hver dag. Optimistisk set, der skal vi jo hen et sted, hvor vi er endnu bedre end tidligere. Når man har prøvet noget, så vil man altid gerne mere. Og det er jo også mit håb og min drøm, at vi kan rykke FC København til et niveau, hvor vi ikke har været før. Og det kræver
hårdt arbejde, det kræver held, det kræver alt muligt, der skal passe sammen. Men vi skal i hvert fald gøre vores bedste, hver gang vi spiller fodbold. Statistikken siger, at du er blevet udskiftet i 112 kampe. Det er kun Cesar Santin, der er blevet udskiftet mere nogensinde. Hvad siger du til den statistik? Ja, jeg må ikke have været god nok, jo. Det må være det, der er problemet. Jeg tænker, det er måden, jeg spiller på, der bruger jeg, man kan sige, rigtig mange kræfter og løber mange meter. Som offensiv spiller bliver du skiftet mere ud end defensiv spiller oftest. Og når vi har et program, og har haft et program, der har sagt, at vi har spillet kan sige, søndag, onsdag, søndag, torsdag og søndag igen, så kræver det meget at skulle spille 90 hver gang. Så jeg håber, det er det, og ikke på grund af, at jeg ikke har været god nok i kampene. Men jeg tror også, hvis du finder en statistik frem, så har jeg siden første dag stort set startet inden i, ikke i alle kampe, fordi det kan man stort set heller ikke, men i lang største delen af kampene har jeg har haft to kampe på bænken i træk i hele min tid her i FC København, og det er jo også et tegn på, at jeg har været vigtig for klubben, og det er også en af grundene til, at jeg forlænger. Det var også det der med, at jeg føler mig vigtig, jeg føler, jeg har indflydelse, og jeg føler, jeg kan være afgørende, og at holdet og folkene omkring synes at jeg er vigtig og gør det godt for klubben, og det følger der også et ansvar, og det vil jeg rigtig gerne leve op til. Du forlænger din kontrakt så sent som i december til 2025. Hvor mange 100 kampe mere regner du med rundt? Hvor mange har William? Han har 425, tror jeg, eller deromkring. 426. Nu er det lige før, at du har været her så længe, at du næsten er blevet københavner. Selvom du er fynbo, har du så egentlig fundet en brunsviger, der kan bruges her i byen? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke fundet en brunsviger, der kan bruges herovre. Det er stadig, når jeg en gang imellem kigger hjem til Fyn. Men der er ingen tvivl om, at så er der rigtig, rigtig meget andet godt, som jeg er glad for herovre. Jeg ved ikke, om jeg ser mig selv som København, og det tror jeg ikke, jeg gør, men jeg er i hvert fald glad for at være i byen, og jeg er i hvert fald glad for at være i truppen her, så der er ingen tvivl om, at jeg godt lide at bo her.